Du kriegst, nicht, ja. Du kriegst fangen, du kriegst fangen. Mr. Miyagi. Mr. Miyagi. Der Hahn. Was ist? Velkommen til Fugles Barbershop. Her har vi Qasim, vores allesammens barber. Åh, jeg elsker, når du gør det der. Ja, tak. Svær, hvis min frisør lå i dansk område, jeg ville have været rig i dag. Han klipper hår 9 timer om dagen, 6 dage om ugen. Vi har da set ham, bror. Ja, alhamdulillah. Se, hvad klokken er. En time og 10 minutter. Seriøst? Ja. Ej. Og du sagde, at jeg ikke skulle komme for sent. Ja. Jeg var ikke for sent. Hvad kunne du tænke dig? Bare en fade. Jeg vil gerne have en rigtig flot fade, Qasim. Det der hoved. Jeg kan ikke få flat fade på mig. Jeg sværger på Gud, ikke? Okay. Ikke giv ham så sur. Hvis du står på stopstedet, det kigger mærkeligt på dig. Hvis du kører en flot bil, det tror du har købt den på grund af stoffer. Lige meget, hvor godt jeg gør, at det stadigvæk der er nogle folk, der bedømmer mig. Og han begynder så at blive mere hissig, og du er bare en dum nære, og du skal bare skrive sådan der af helvedes til, og sådan der. Jeg var helt chokeret. Wow. Dig! Tag hjem! Du er sort. Ja. Det er ikke rask, mennesker. Nej, overhovedet ikke. Må vi lukke gerne selv flytte fra Vollsmose? Hvis du kunne? Nej. Det er en by for sig selv, jo. Hvor er mit hår, det er et problem? Hvad så? Jeg skal lige have det der på 10 minutter med, så er der blevet tør. Q's Barbershop. Her kan du få en sindssyg klipning og et godt råd for kun 100 kroner, habibi.